I N1 vil vi hæve barren. Vi vil være Danmarks førende og mest effektive netselskab. For at lykkes med det, skal vi arbejde mere digitalt og datadrevet. Vi vil gøre hverdagen enklere ved at arbejde sammen og bruge kræfterne der, hvor vi er bedst. Det er også formålet med Field Service. Field Service er den IT-platform, der samler vores tekniske opgaver i N1. Platformen består af et ordrestyringssystem og et ruteplanlægningssystem. Det er dem, du møder til hverdag. Med Field Service følger vores opgaver en fast proces, som består af 4 faser. Bestilling, planlægning, udførelse og til sidst sagsbehandling. Når vi skal have udført en opgave i marken, for eksempel udskifte en elmåler eller reparere en transformerstation, starter processen med en bestilling af opgaven. Bestillingen foregår via et elektronisk arbejdskort, som er skræddersyet til opgavetypen. På den måde sikrer vi, at alle de data, vi skal bruge for at planlægge og udføre opgaven, er registreret fra starten. Bestillingerne lander hos én fælles planlægningsfunktion. Her får vi et samlet overblik over opgaverne og kan prioritere dem. Planlægningen sørger for, at opgaverne bliver tildelt en tekniker med de rette kompetencer og ud fra en effektiv ruteplanlægning. De sørger også for at booke kundeaftaler med mere, så teknikerne bruger mindre tid på administrative opgaver og i stedet kan koncentrere sig om de tekniske opgaver. På den måde bruger vi ressourcerne mest optimalt og gør det, vi er bedst til. Når teknikeren skal løse en opgave, åbner han sin tablet. Der kan han se præcis, hvilke opgaver han skal løse. Her følger han en tjekliste og bliver automatisk guidet til, hvilke data han skal udfylde i forbindelse med arbejdet. Det er data, som efterfølgende skal bruges i sagsbehandlingen. I samme system registrerer teknikeren de timer og materialer, han har brugt på opgaven. Det gør det nemt for ham, og samtidig bliver data samlet et sted. Når teknikeren har afsluttet opgaven ude i marken, ryger den videre til sagsbehandling på kontoret. Det kan for eksempel være data til dokumentation af et kabelskab. Samtidig bliver opgaven afsluttet i systemet, og relevante data bliver sendt videre i forretningen. For eksempel bliver materialeforbruget automatisk registreret i vores økonomisystem, så nye varer bliver bestilt og fyldt op igen på lagerne og i bilerne. På den måde får vi det optimale ud af de data, vi indsamler. Kort sagt hjælper Field Service os til at arbejde mere effektivt, fordi vi kan fokusere på de opgaver, vi er bedst til. Med Field Service arbejder vi i den samme IT-platform, og det gør hverdagen nemmere, både når vi skal udføre en opgave og efterfølgende bruge de data, vi indsamler. Ved at følge den samme proces kan vi spille hinanden gode og sammen løfte N1 til nye højder.